Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave taste-test på 5 ting. 5 ting, jo. Du starter med det. Den her. Ja, det fortæl. Okay, det er en basketmaskine. Ja. Du tager en. Hvad laver du? Du skal ikke tage den op. Nej. Fuck, jeg er heldig. Ej, du fik 2. Okay. Det var faktisk ikke dårligt. Hvad gør du? Og jeg fik en blod. Det blod er bedre. Jeg giver den 3 ud af 10. Gør jeg også. Det er meget sjov. Eller sådan det, man siger. Sjov. Jeg tager de her mærkelige nogen. Okay, jeg tager den her. Jeg tager den her. Den er lidt bag. Jeg har åbnet min. Eller Stephanie har åbnet min. Ej, jeg har bare gjort det helt selv. Ja. Det er godt nok noget dumt slik. Den her. Er det ikke slut? Er det ikke andet? Ja, jeg har også hårdklædning af håret. Sådan der. Sådan der. Okay. 3, 2, 1. Det er sådan, der chokolade. Og det smager ikke godt. Ej, det er virkelig dårligt chokolade. 1 ud af 10. 1 ud af 10. Ja. Det er helt klart. Tager den her sukker. Jeg smed... Mor, vil du smage dem her? Nej. Jeg tror, vi bare kan smide dem her ud. Det tog 4,5 timer for mig at flette mit hår. Der var en, der gjorde det. Blyant, ikke? Det er seriøst godt lifehack. Det kan ikke eller smadre. Vil du den? Ja. Hvad gør vi? Tag en bid. Starter. Ej, du presser den helt ind i min mund, jo. Smager sukker. Ja, det var du god til. 4 ud af 10. 5 ud af 10. Du har din egen, det var min. Nu tager jeg det her. Et eller andet candy floss med cola. Det her, det er thailandsk sprog. Jeg åbner den altså lige. Jeg ved ikke, om jeg ved. Altså, det her anden sidste ting. Ja. Du siger blyant. Nej, stop lige. Hvor er blyant? Ja. Du siger blyanten. Nej. Jeg sagde det. Oh. Damn. Okay, jeg har taget sådan her. Det ser jo godt nok stort. Ej, hvorfor hænger det fast? Hvad er det tavligt af? Bare tag det der, ja. 3. Jeg skal ikke have så meget. Ej, kom nu. 3, 2, 1. Det giver vi til Jonas her. Hvor vandt du? Jeg tager en ny. Hvorfor tog du ikke en af dem, der var åben? Nå. Omkring cirka 0,2 giver jeg dem. Ej, jeg giver den 1. 2. For den er ikke bedre. Den er bedre end den første. Det er der en ting tilbage nu. Jeg vælger den her så. De her, det kan jeg ikke anbefale. Den er indtil videre den bedste.
Den er pink i nu. Kan du godt lige tage den her igen? Jeg kan ikke finde ud af det. Tak. Fuck. Oh. Altså, det er den bedste, der har været indtil videre. Så ja. Eller indtil videre, det er den bedste, der har været. Mm. Hvad giver du den? Jeg giver den 6. Det er 7. godt nok dårligt ting. 6, 7. Hvad gav vi den her? Det ved jeg ikke. Når vi gav den 3 derude, det kan jeg huske. Ja, tak fordi I så med på den her video. Husk at subscribe til Josefine. Kanal og Like videoen. adios amigos.